Sigler. Jeg tager Arne. Hallo? Du svært at have det. Nej, det er det. Jeg har prøvet i en fucking halv time nu. En halv time er crazy. What the? What the? Ja, for helvede. Nej, du kan bruge for den. Op, så kan vi også få den op, ikke også? Så kan... Hvor fucking blæn? Kom, jeg har den. Jeg tror, vores mænd er henne. Nu har vi den kraften. Nu, vi har den. Vi har den. Kom her. Nej! Nej! Det er dit Det var sgu da dig, mand! Du fucking lille lort! Nej, det er næsten dig!